Jeg står her med nok. Igen har jeg valgt at stå herinde, hvor der ikke er nogen stimuli. Det er den tredje øvelse, vi skal i gang med, og det er kontaktøvelsen. Det er jo en af de vigtigste. Man kan jo ikke sige, hvad der er vigtigst. Men i min optik er det en af de vigtigste. Fordi hvis hunden kan kigge på os, så kan vi også kommunikere. Så det er helt vanvittigt. Der kan vi jo få ham til at gå pænt og alle mulige andet. Nu har vi lavet to andre øvelser. Det er den her med, at han egentlig bare sidder her. Det får han lige godbid for, sådan der, bare for at være der. Det er han jo blevet rigtig, rigtig god til. Sidde og bare slappe af og bare være her. Og så har vi jo også lavet det her target, hvor han er ude og røre mine hænder. Hvor jeg er ude på siden. Og så får han en godbid for det. Nu vil jeg gerne have noget kontakt med ham. Det vil sige, at jeg vil gerne have noget øjenkontakt. Hvordan får jeg det? Det kan vi jo snyde lidt ind i ham, kan man sige. Han er langt tilbage i klassen. Husk det helt fra starten af. Han var jo helt blank. Altså, han var bare hund og ved det i 14 måneder. Og alt det her. Så han har levet sit liv, og mor og far har levet sit liv. Men nu skal jeg prøve at vise noget, hvordan at vi laver den her kontakt. Det er en måde at gøre det på, og jeg skal nok forklare jer lige så stille og roligt hen ad vejen. Det jeg gør, nu sætter jeg mig herhen. Jeg tager lige en af nok her i snoren, lige stille og roligt. Vender ham rundt. Det gør jeg jo ved, at jeg egentlig bare selv vender mig rundt og siger, nok, kom, sit. Kom. Ja. Kan I se min hånd sådan her? Det betyder også en sit, at jeg gør sådan der med hånden. Så sætter jeg mig lige sådan her, smider snoren, får ham til at sidde. Så tager jeg to godbidder. Nu tager jeg to godbidder. Den ene skal han have, og den anden skal han ikke have. Den skal han kigge efter. Det vil sige, jeg har en her, den holder jeg egentlig herinde til kroppen. Jeg holder dem begge to herinde. Her. Den ene flytter jeg ud til siden, så han kan se den. Han skal ikke have den. Det kan godt være, at han sutter på den og slikker på den. Det var han selv om. Men når han vender hovedet hen mod mig, så får han altså den anden hånd. Og den holder jeg så tæt op på ansigtet som muligt. Simpelthen for, jeg ved godt, det er den her, han kigger efter, ikke mine øjne. Men så får vi ham trods alt deroppe af, og det er det første. Nu skal I se her. Jeg tager den ene ud. Han prøver at tage den og alt muligt andet. Og tænker, hvordan fanden får jeg fat i den der? Der. Kan du se, han drejede hovedet. Så det er altså rigtig, rigtig vigtigt, at det er, at man tager den væk fra sig selv. Altså sådan der, så det er, at han skal dreje hovedet. Der. Der er hans øjenkontakt. Kan I se det? Så det er altså ikke den her, han får. Det er den anden. Nu prøver jeg at gøre det den anden vej. Nu gør jeg det med den anden hånd. Og han kigger tilbage til mig på godbiden. Det vil sige, at han kigger mig ikke i øjnene, han kigger på godbiden. Det er også ligegyldigt. Bare det, at vi kan få ham til at sige, ej, der er en godbid herude, den vil jeg fanden gale mig gerne have. Hvordan får jeg den til at falde ned i flaben på mig? Og det er den oplevelse, han skal have. Det gør jeg ved at dreje hovedet hen mod Henrik, eller hen imod dig. Og så alene det er, at han laver den her bevægelse og siger, hov, der er en godbid der. Hvordan får jeg den? Det gør jeg ved at kigge på dig nok. Bang, så får han en. Eller så får jeg det, jeg gerne vil have. Så det er rigtig, rigtig vigtigt. Vi kan prøve igen nu her. Ham her, hvis jeg tager den for langt væk. Nu sidder jeg ned. I kan også stå op og gøre det. Men han er jo blevet rolig nu ved at sidde. Det kunne han jo heller ikke, alt det her. Men det er han blevet nu. Så det træner man jo egentlig samtidig, kan man sige. Og allerede bare det, der er nogle lyde herude bagved, så kan I se, at han drejer hovedet og kigger derud. Ikke? Men han vil gerne i gang med den her øvelse. Igen, to godbidder. En herud. Og han drejer hovedet hen mod mig. Og så er det den, han får. Det er altså ikke den her ude, der falder ned i flaben på ham. Det er vigtigt, når vi laver det her. Fordi at det skal være... Fordi du kan se, de følger jo altid godbidshånden. Jeg kan også forklare jer nogle gange på en anden video om, hvordan vi kan fodre vores godbidshånd. Fordi hvis jeg nu havde en ikke har en godbid herude. Lad os nu sige, at jeg ville belønne ham herude. Nu giver jeg ham bare en, bare for at være der, ikke? Hvordan får jeg så en ny godbid ned i godbidshånden? Det gør jeg sådan, kan man ikke sige. Så har jeg nu igen en godbid ned i hånden. Og kan belønne ham, hvis han drejer hovedet. Der drejer hovedet hen mod mig med den anden hånd. Så nogle gange så er det der med, at man skal fodre godbidshånden, fordi det er jo hånden, han har fokus på. Så hvis jeg flytter, ja, så flytter han jo også hovedet. Det er jo ingen læring i. Han siger bare, jeg skal bare have den der, uanset hvad der sker. Kan I se det? Sådan der, ikke? Så nu tager jeg igen en op her. Tager den anden herud. Venter. Og alt er til, at jeg er ligeglad, at han sutter på den. Eller hvad han gør. Så siger han, han gjorde det rigtigt, kiggede på mig. Det er, så venter jeg rent faktisk lidt med at give ham den. Kan I se, nu gik der halvanden sekund, før jeg gav ham den. Før gik der måske et halvt sekund, eller lige med det samme, da det var, han havde gjort det. Men det er jo også for, at han skal have den her fornemmelse af at kigge på mig. Det er fantastisk. Og kigge på mig længe. Han skal jo have tålmodighed ind i den. Det skal jo gøres med længere og længere interval. Altså forstået på den måde. Nu tager den herud.
Han kigger på mig. Og så får han den der. Nu gik der 2 sekunder måske, eller 2,5. Og på den måde kan man egentlig strække den længere og længere og længere. Men I skal jo ikke sidde og blive ved med at gøre det her i et kvarter eller timevis. Nu skifter jeg lige øvelse. Til en target. Sådan der. Og så får han den. Fordi det er rigtig, rigtig vigtigt, at vi ikke bare holder os i det samme. Hunden skal lære at gå pænt, så nu træner vi kun gå pænt. Nej, nu træner vi alt muligt andet. Jeg træner rent faktisk gå pænt lige nu. Det ser ikke sådan ud, men det gør jeg. Det er 1 af de 6 øvelser. Det her er den 3. øvelse. Det her er 1 af de 6 øvelser. Det er for, at hunden egentlig har den her kontakt. Så sid stille, når han står ved siden af mig, og hvis jeg sidder ned, lav target, og nu også kontakt. Så det er det, der egentlig ligger i det. Og nu sukker han sådan lidt. Prøv at forestille dig, ind i hans hoved, så kører det altså rundt. Og det ligner jo ikke, at han laver noget, men det gør han. Den knokler rundt i knolden på ham. Jeg har faktisk kommet til at træne med ham, hvor til sidst så sagde han, nu kan jeg ikke mere, nu skal jeg simpelthen ind og sove. Og vi har kun trænet mentale øvelser, ikke noget andet. Ikke ud at løbe, ikke ud at lave alt muligt. Og han var helt spaghetti oppe i låget, ikke? Altså træt. Jeg laver lige en target. Det er godt, dreng. Og på den her måde kan vi også lige så stille og roligt, fordi han bed jo også i hænderne. Og alt det her, kom nu, kom nu, kom nu, utålmodighed. Men jeg har jo også samtidig med, at vi har stået og lavet de her øvelser, hvor at han bare skulle stå ved siden af mig, så har jeg også lige så stille og roligt belønnet ham sådan her, som jeg gør nu. Det er det samme som at give ham godhed, de her ting. Altså, at æge ham stille og roligt, det kunne han heller ikke. Det var jo med fuld knald på og fuld firespring. Så kontakt og nærvær på en struktureret måde, det er med til, at vores hund kan gå pænt, at de hører efter, hvad vi siger, at de får lov til at faktisk at få alt det, som de gerne vil have, der hedder Tivoli for dem. Altså ud at løbe, ud at lave nogle ting, ud at søge, ud at lave det arbejde, som du nu har lyst til at lave med din hund. Så, men uden kontakten, så kommer man ikke meget. Hvordan skulle han komme på et indkald, for eksempel, hvis ikke I har kontakten, hvis ikke du har en værdi? Og det har jeg nu. Nu beder han så om alt muligt ved at tage poterne op og alt det her. Og han, det er jo ikke, fordi han ikke kan bide mig lidt i fingrene. Han forsøger sådan, du ved, slikker lidt. Men kontakten er altså vigtig. Nu gør det lige igen. Bare for, at I kan se, at vi kan altså godt komme derhen. Og jeg kan bare huske, at far han sagde, kontakt, du får aldrig øjenkontakt med den hund. Men det går egentlig meget godt, synes jeg. Tålmodighed. Bare vente. Bare vent, når det er. Så gør vi det lige den anden vej. Ja, drejen. Sådan der. Og med ro på. Gør det med ro på. Det er rigtig, rigtig vigtigt. Ikke noget med dygtig og alt muligt andet, så kommer han helt op i det her høje felt. Så god træning til jer derude. Den næste video, vi skal se 4'eren ud af de 6, det er rent. Der skal vi faktisk ud og bevæge os. Nu skal han faktisk lære at følge efter os. Så det får I lov at se i 4'eren. Så glæder jeg til den også. Så tager vi den. Men nu skal jeg træne de her 3 øvelser, som vi har lavet hele tiden, og så skal jeg vise jer den flere, når vi går i gang med den. Så god træning til jer derude.